Madeira. Så er det tid til blå drinks. Blå drinks, røde kinder. Har det været en god dag? Må mig og Dommer gerne gå derned? Det må I gerne. Dommer, skal vi gå derned? Dommer, har du haft en god dag? Hvad så, han er ved at finde rejse til ham og drengene? De vil også på All Inclusive ferie. Har du haft en god dag? Ja, tak. Det synes jeg. Det var varmt i dag, ikke? Jeg vil gerne med. Jeg synes, det var varmt. Ja. Agnes med de røde kinder? Ja. Var det en god dag? Ja, det var det. Dejligt. Ja. Godmorgen, smuk Agnes. Godmorgen. Du er med til din taske i dag? Ja. Er det godt? Ja. Det er fedt. Claus, vi skal have noget kaffe. Vi skal også spille... Ej, lad være med det. Vi skal også spille minigolf. Vi skal have... Jeg kunne lige hente en. Så sætter vi snart gang i familietournaments her. Der ligger golfbanen inde. De er beredt til tænderne her. Er I klar? Til at få tæsk? Jeg vinder. Hvem tror du vinder ved? Det er flotte, de der lavasten. Den kan jeg godt lide. Jeg tror, vi starter med en størrelsesorden, ikke? Ældst, yngst, et eller andet. Vera starter, tror jeg. Der var en snydepels. Hun øver sig fra banerne. Ej, hvor er den dum, hva'? Sådan! Woo! Flot, Vera! Vera, vi har lagt os klart i spidsen med en 7-tal, ikke også, Vera? Nej, det må man ikke. Du skal skyde den. Hun skovler den bare lige så meget, Vera gør. I gode. Det ser meget blæsende ud, men det er altså ikke koldt. Prøv at se på palmerne og sådan noget. Men det er dejligt vejr. Ja, det er altså også bare en granitbrud over hele banen. Ej. Der er alt for meget hurtig meget på banen. Ej. Er der nogen, der kan tælle med? Jeg kan ikke tælle så højt. 7. Cirka 7. Ja, fortsætter stilen på 7. Sådan. Er det ikke for ringe? Nej, fører stadigvæk så smule. Hvor mange gange har du skudt ud over nu, Bertram? Han er i hvert fald oppe på 5 nu, tror jeg. 3 gange? Okay. Han er på 4-5. Nu er du oppe på 5. Det var 5. skud. Nej. Hvis du har skudt den ud over 3 gange, var det 7. I kan godt høre, at bølgerne går højt, ikke? Altså, man kan sagtens sige, at vi er nogen i familien, der er konkurrencemennesker, og så er der andre, der ikke er, ikke også, Vera? Det er bare for at vinde, ja. Vi er også nogen, der bare spiller for hygge. Ikke også, Vera? Men det er jo ikke hyggeligt at se, hvad vinder. Jo, det er hyggeligt, ikke også, Vera? Selvom jeg kan godt høre, at der er nogen, der tager det sådan lidt mere seriøst end andre.
Du ramte en nier. En flot Bertram. Elsker dig alligevel. Skal du ikke have den igennem loopet? Du har fået mange point. Du er heldig. Jeg har fået to af de samme. Det er 7. Ja. Og 2 gange 14. Ja, mig og Vera, vi ligger i spidsen. Vi har flest point. Ja. Vi er skide gode. Og det er 5. Og det var 5 til Papi? 8. 4. Det var lige ved, du havde klaret den på de 3, du havde planlagt. Ja. Men du mistede lige koncentrationen der, Tiger. Du har været med en god stemning. Vera, det er dig, der skal skyde, smukke. Så er vi færdige. Var det sjovt, damer? Og så er det jo sådan, at nu når vi har fået talt pointene sammen, så er det den, der har vundet, der giver drinks. Jeg tror nok, at altså, de originale regler, det hedder færrest, ikke? Nej, det synes jeg ikke. Nej, det er meget... Jeg synes, det er okay, at det er vinderen, der giver. Det er meget alternativt. Nå, vi må se, hvem der vinder. Prøv at se det der flotte, flotte Hawaii-blomster der. Der er... det kan man jo også sige, at den, som der vinder, skal hente is. Det kunne man jo også gøre. Drinks og is. Dagmar, det er en dårlig idé. Ja, men da, vi har ikke talt pointene sammen endnu, det gør vi lige om lidt. Skal vi se? Ja, vi skal have øl. Ej, hvor lækkert, man elsker løg. Der er øl og kaffe og rødvin og sodavand og burger. Og der er også et eller andet med blødløg her. Det er lækkert. Hvad vil du have? Du trykker bare på den, du godt kunne tænke dig. Yes. Den er god. Ja, hvornår var det, de skulle tegne frøer? Jeg har også købt en bold. Fedt. Ja, ja, det tror jeg da. Må jeg se den? Ja. 61. Den er meget, meget fin. 79. Hvem fik 79? Det var D. Kan vi lige få en klapsalve? Dagmar fik 59. 79. 79. Way. Flot. Det er værmeligt, at du smager sig lidt af løg. Mm. Jeg tror, jeg skårer det med samme kniv. Måske. Mm. Den er stadig rigtig god. Det er 88. Way. Klar, Vera. Vera har mere end jeg har. Ja, sådan er det jo. Men det er den, der har mindst. Skål. Skal I se, hvordan skal betale? Jeg hæber på Dagmar. Dagmar skal kun 54. Ej, flot. Det er sikkert ham, der bare vinder. Jeg spiser nærmest alle meloner. I B-51. Way! Flot, Bertram. Jo, han fik 51. Det er den, der vinder og skal betale, ikke? 23, 26, 26, 31, 34, 37. Jeg hæver på... Fik Klaus 37? Papi? Ja. Way! Det er godt, han er den rige, hva'? Han har ikke talt min sammen endnu. Nej, han kommer. Hvad? Vil du tage det?
Ej, kom nu. Ja, 25, sådan mund nummer 29, 33, 37, 33. Jeg tror, det falder. 40. Mor, jeg har kun fået en i ja, vent, så får du om lidt. 59. Fik jeg 59? Ja. Way! Så det vil sige, på førstepladsen, der kom far og Bertram, Agnes og mor og Dagmar Vera. Ej, Vera, du vandt. Du skal betale. Skal vi have en skål? Hvem? Kan vi få en skål? Kom, alle sammen. Hvem? Agnes? Dagmar, hvad laver du? Du er ikke mig. Ej, hvor er I bare nogle klod og røv, mand. Kan vi ikke lige få en skål? Nå, det kunne vi ikke. Jeg kan ikke skåle lige. Skål. I kan også se, hvor koncentreret den her familie er, ikke også? De er fuldstændig ude af stand til at lave en hvad det hedder, koordineret handling, som at skåle. Men Vera skal betale, ikke? Ja, det er Vera, der skal betale. T-shirts, det var klokken 11:30, ikke? Okay. Så, skål og tak for kampen. Og Vera vandt. Vera vandt.